Grace, kom herover. Hvad Du skal også med, Tove. Yes. I shall has the... Say I. Yes. Selvfølgelig. Nu skal vi det. Det her, det skal symbolisere blæksprutefunktionen. Vi har et sikkerhedsnet. Hvis der er nogen, der falder igennem nettet, så har vi sådan andre net hernede. Men det, der er også vigtigt at lægge mærke til, det er, at vi har en glad lille udlivskrans her, og så et sværd hernede, som skal symbolisere alle de aktiviteter, vi har på stedet. Planlagte aktiviteter. Og så blæksprutten skal så holde øje med det hele, over det hele, ligesom en flue kan. Det vi egentlig smed væk herfra, det var, at jeg havde også en krydserfunktion her. Den tog vi og smed over den igen. Så den er fjernet. Så har vi lidt forskellighed. Jeg tager den uden øjet. Ja. Jeg har, eller puttet ind med dem her, plads til forskellighed. Symboliseret ved briller og ikke briller. Et fælles mål. Vips. Det har vi her. Og der skal være plads til leg. Der skal være lyst til at lave noget usædvanligt. Vi har hverken vand eller gummibåd her. Så, et mål også, at det summer liv, og så skal man kan tale sammen, og skeletterne ud af skabet. Jeg har bygget et fantasimonster, fordi der skal være plads til fantasi, og der skal være plads til noget vildhed for nogle drenge, som tænker på sådan nogle ting. Den har også lidt med fantasi at gøre. Det har noget at gøre med at tage nogle klodser, man ikke vidste, hvad egentlig var, og så få bygget noget af dem. Så bruge nogle ressourcer, som man ikke vidste, man havde.